Så er den hjemme. Og det bliver så i januar 2014, at jeg får lavet den her hjerneoperation. Jeg skal sige, min familie har jo aldrig syntes, at det var fedt, at jeg var ramt af den her sygdom, men de synes da på ingen måde, at det var fedt, at jeg skulle igennem den her hjerneoperation. Det er sådan en 8-9 timers operation, en hel dag går i hvert fald i fuld narkose og meget syg bagefter. Man starter med at komme ned på operationsgangen og få alt hår barberet af. Alt det der røde hår, det blev fjernet. Det var sværest for sygeplejerskerne. Der stod jeg på hver side af mig med hver deres maskine. Og så tog tilløb til at sige, sæt dem nu i. Få det nu barberet af. Det er der jo ingen vej udenom. Og så får jeg sprøjtet lokalbedøvelse ind 4 steder. Og så skruer man en titaniumramme direkte ind igennem huden og ind på kraniet. Og da de sådan spændte de her skruer og knager det ind i tænderne, og så mærkeligt altså. Men den skulle så bruges til, når jeg skulle hen på operationslejet, så skulle den spændes fast, sådan at hjernen, hovedet er fuldstændig i ro. Og så blev jeg så lagt i narkose, da jeg kom hen i lejet, og ja, er jo først til stede igen til aften. Og jeg tænker, jeg har det da vældig godt. Og jeg sagde en hel masse ting til min familie, der var kommet ind på operationen, eller ind på opvågning. Og jeg kunne bare se, at de græd. Jamen, jeg har det godt, siger jeg. De kunne slet ikke forstå, hvad jeg sagde. Det var bare Anders Sands snak, der kom ud af munden. Det vidste jeg jo ikke. Men der blev de rigtig bange for, om min tal nu var blevet påvirket også. Men det var det, jeg rettede sig efter det første døgn. Og jeg kom på intensiv og lå der i det første døgns tid og havde det rigtig dårligt. Altså, det var virkelig en ordentlig brand, der havde fået mig med det narkose der. Og mens jeg ligger på opvågning nu og kæmper med opkast og meget ondt i hovedet, så kommer neurologen og sætter det her, det er mit batteri, og sætter starteren på. Altså, det foregår igennem huden, sådan ligesom induktion er, og så sætter hun opstarteren på og tænder systemet. Jeg ligger videre med min kvalme og opkast til næste dag, så kommer hun og sætter en lille smule strøm på, og sådan går det så dag for dag, der bliver der sat mere og mere strøm på, og jeg ender så til sidst med at komme op af sengen. Der skal strømmen så justeres til, jeg er indlagt 10 dage ned i Aarhus efter operationen, så skal vi have video nummer 2, fordi der får vi sådan at se, jeg tror det er en uge efter operationen. Skal du lige have den helt tilbage? Ja. Det er den der, ja. Ja, nemlig. Den er tilbage. Sådan, ja. Ja. De er sammen rolige, de hænder der. Og se nu lige. Se nu lige. Det var fantastisk, da det skete. Ja, hår det er jo væk. Og I kan se mærker efter de der skruehuller. Der er dog så der afplugs i. Og nu kører hun mig simpelthen igen det samme program der. Jeg kan sige, det der med tæerne, altså i starten, der blev de første dage sad det jo lige så åndssvagt. Altså jeg havde simpelthen en krop som en spastiker. Jeg er så inde hver formiddag ved neurologen og sygeplejersken, hvor de hvor de justerer lige så stille op på strømmen og prøver frem og tilbage. De her elektroder, der er forskellige, 4 forskellige poler, man kan vælge, der skal være strøm på. Så man afprøver sig simpelthen frem til, hvilken placering er det bedste sted, hvor der er bedst virkning og færrest bivirkninger. Og på et tidspunkt, jamen, hvor de sådan skruer op for strømmen, så er jeg ved at vælge af stolen, fordi det giver simpelthen overbevægelse også. Nå, okay. Vi skal på en anden pol, og så rammer de en rigtig pol og giver lidt mere strøm, og så kan jeg mærke, at der sker noget ned i foden. Så prøv lige at se min tær, og i løbet af kort tid, så retter de sig helt ud. Altså der græd vi alle sammen ind i undersøgelsesrummet, fordi det gav bare voldsomt meget håb. Der er noget mere smil på der, men jeg har det rigtig dårligt der, altså virkelig stadigvæk tømmermænd. Der kom luft ind i hjernen under operationen, og det giver også meget hovedpine. Men jeg får virkelig tændt det helt store håb
i de dage, der er der hånden, som vi finder ud af, at der faktisk er god effekt af strømmen. Er jo i tiden op til operationen gået fra, at hvis bare der kan være 10% bedring, ja, 5%, jamen, jeg var faktisk helt ned at sige, 1%, det er godt nok, fordi så har vi da prøvet det også. Men at jeg skulle få 50% bedring, og 50% mindre smerter også, det havde jeg aldrig nogensinde turde drømme om, kunne være virkelighed. Og det er jo en helt andet, det der. Jeg tænker nok, kystvandrerkarrieren, den starter allerede der. Du må gerne slukke igen, Vinnie. Ja. Nå, så skal vi lige se, hvor langt vi kom, fordi så var strømmen jo inde, og der er lidt mørkt, og I sidder langt væk, men altså, når vi nu holder pause, så må I meget gerne komme hen og kigge på systemet. Altså, der er lavet to indgangshuller, hvor der er ført en elektrod ned i hver side, sådan dybt ned i hjernen, og så uden på kraniet, under huden, der går der en ledning ned, et kabel nærmest. Det er ledning, det her, som går ned på neurostimulatoren. Og jeg var så heldig at få en genopladelig neurostimulator. Det er egentlig batteri, kan man sige. Så jeg lader op to gange i ugen med noget apparatur, som I også kan komme hen og se i pausen. Altså jeg skal sætte sådan en tingest på her og sidde med den i halvanden time, to gange i ugen. Så har man undskyldning for at sætte sig ned. Men det var jo helt fantastisk at komme hjem fra den her tur i Aarhus. Jeg synes jo, jeg havde rigtig, rigtig møg, jeg skulle have indhentet. Yes, nu kunne jeg bare igen. Og jeg var helt euforisk, var slet ikke til at stoppe. Altså, jeg tænkte, der var alle de genvundne færdigheder. Jeg skal bare i gang. Jeg kan slet ikke have tid nok nu. Jeg var glad og meget taknemmelig, og det samme var hele familien. Men jeg finder også ud af, at træerne vokser ind i himlen. Det gør de jo, altså man bliver rask af det her. For det første så, jeg siger 50% dæmpning af symptomerne. Og man kan jo sige, altså hvis vi siger, at jeg var her, der var rask, før alt det her det indtraf, og så havde jeg de første 5 år hernede, puttede operationen mig herop. Og hvis man vælger at se på det heropfra, så er det en skodkrop, et træls liv. Men jeg ser på det hernedefra, en bedring også. Så det der, man siger også med, at glasset er halvt tomt eller halvt fyldt. Og der kan man simpelthen aktivt selv gå ind og vælge, hvordan vil man anskue tingene. Og det har nok ligget til mig altid, at det er sådan, jeg kigger på tingene. Og det er jeg da jublende glad for, fordi ellers ville det da have været ret hæsligt. Men altså, der var jo ting, som operationen ikke kunne gøre noget ved. Og det er alle de slidskader, jeg har fået, specielt i ledene. Og det er både fingre, håndled og skuldre og tåled. Alle ankler og sådan, og ryggen og nakken, det er jo så slidt, som det er, og der er jo stadigvæk symptomer. Jeg får stadigvæk ind imellem de her krampeanfald, om end det er meget sjældent, men jeg glemmer ikke, hvordan de er. Det er helt sikkert. Og når jeg for eksempel står af romaskinen ude ved fysen eller kondicyklen, så går der lige en rumtid, inden benene de virker. Så må jeg lige forholde mig i ro, indtil de virker igen. Og går for hårdt til en, jamen, så kan det simpelthen udløse sådan et krampeanfald. Så jeg skal sådan kende og have respekt for det, der duer. Dystonien forsvinder aldrig. En af de steder, jeg har mærket allermest til det slid, det er min ene skulder, min højre skulder. Den har jeg virkelig døjet med i mange år. Overspændte muskler har arbejdet allerhårdest op i det her parti hos mig. Så jeg har fået binyrebarkblokader i min skulder igen. Jeg fik den først for 7-8 år siden, og de sidste 3 år inden skulderoperationen, der fik jeg en blokade hver halvår, og der var ikke ordentlig virkning af det. Så skulderkirurgen i Silkeborg sagde, at nu vil han foreslå en operation. Når han tænkte, det var sådan en pladsgivende operation, der skulle til, så ville jeg slippe for at have ondt i skulderen.
Og da så han kommer ind i skulderen til under operationen, der bliver han så overrasket. Altså, der er det en helt anden skade, der er derinde, at skulderen er skredet, og altså ledet er skredet, og ledbåndet er hoppet af, og ledlæben er ødelagt, så han må bore nogle ankre ind og binde det hele sammen med igen. Og det betyder, at jeg skulle have armen i en fast slynge i 6 uger. Og jeg troede, at jeg ville være klar efter 6 uger. Og da der er gået 3 uger efter operationen, der ryger der en komplikation på, der hedder en frosten skulder. Og det skal lige hilse at sige, det er en meget dårlig kombination. Sådan en operation og sådan en frosten skulder. Jeg har aldrig haft sådan som den vinter her. Og den frosten skulder, den varede ved i 1,5 år. Nu kan den igen. Der er nogle bevægeindskrænkninger og lidt smerter tilbage, men det er rigtig skønt, at jeg kan bruge min stave igen. Jeg kan holde ved rette i bilen igen. Det er rigtig dejligt, at det fungerer. Så tak for det, kirurg. Altså, der er jo smerter hele tiden i den her krop. Det går nok kun halvt så meget som før, men der er aldrig frikvarter for det. Især min under min højre fod, det er ved hver skridt, jeg tager, der er det ligesom at gå på skarpe knive. Rundt i hele kroppen er der smerter, og det er både dag og nat. Altså, man kan godt indrette sig under det, og egentlig prøve at undgå at give den så meget fokus, den smerte der. Det kan godt blive sådan, at man siger, okay, du er i mit liv, men du skal være herinde, du skal være her ved siden af, og det er mig, der bestemmer tempoet. Hvis man bilder sig selv det nok ind, så kommer man et godt stykke vej med det. Jeg har fundet ud af at få det til at fungere, det samarbejde, som jeg kan slippe for. Og det betyder også, at jeg gør mange ting, som aldrig før ville have troet, at jeg kunne gøre med den mængde smerte. Men så får man god mad til hjernen i stedet for, og det opvejer simpelthen, at man har ondt samtidig med. Det gør, når jeg bare får de her oplevelser. Og det har hjulpet mig rigtig meget afsted. Altså, jeg har skabt mig et motto, der hedder, det der dur, mere af det. Det siger sig selv, at jo mere af det, der fungerer godt, giver en masse glæde, jamen, det er det, man skal gå efter. Igennem lang tid, der har faktisk sorteret de ting fra, som gør mig træls og frustreret, og altså driller den her øverste etage. Den har taget noget skade af alt det her med sygdom, og det er jo en hjernesygdom. Så det er faktisk ret tit, at jeg hverken hører nyhedsudsendelser altså på radio, eller ser det på tv, fordi det kan slet ikke. Jeg kan have. Ham dørmanden, som vi alle sammen har, det filter, vi alle sammen har, det er simpelthen, han er flyttet fra mig. Og jeg ved, hvor jeg skal finde ny hen, men så må jeg simpelthen undgå, at det kommer ind i mine ører. Konflikter og sådan noget der. Jeg prøver at sortere det fra. Altså, der er råd til det. Jeg skal bruge mit krudt på at være glad, på at fylde noget godt ind i hovedet. Og det er noget, der virker for mig. Ja, og så har jeg også sådan, hvis der er nogen, der sådan hoster lidt for mig over, altså brokker sig over deres job og over sådan dagligdags ting, som jeg virkelig gerne ville, jeg kunne have også. Hvis de hoster lidt for mig over, så kan jeg bare lige sådan, nøj, så behøver jeg snakke mere om det. Husk at sætte pris på de færdigheder, I har. Men jeg tror lige, jeg skal lige fortælle lidt om, hvorfor jeg gik i gang med det her. Fordi da jeg sådan var, havde sådan fundet ud af, hvad den kunne, den her krop, efter jeg fik strøm i hjernen, og hvad den sådan ikke kunne, der fik jeg sådan mere mod på at kaste mig ud i større ting. Jeg så i Dagbladet en annonce fra et rejseselskab, Topaz Rejser. De havde en annonce på en tur til Irland, hvor man skulle i en uge skulle gå 100 km og kravle op på et bjerg. Det ville jeg godt nok gerne, det der. Så jeg lagde diskret avisen på hjørnet af bordet
Og da der kom nogle kommentarer på det den første, så rev jeg annoncen ud og lavede den sådan lidt mere synlig på bordet. Og så var Jan jo nødt til at spørge til den, hvad er nu det der? Jamen, jeg vil gerne på den der tur. Eva. Jamen, det tror jeg godt på, at jeg kan. Så begynder trodsen at komme. Og Jan kunne jo godt mærke, at det er jo igen de der obligatoriske 14 dage, der gik. Han kunne godt mærke, at jeg var vedholdende. Det kunne jeg nytte, når jeg prøver at klappe mig ned. Jamen, du skal i hvert fald have grøn lys fra din fysioterapeut, og fra din egen læge, fra din neurolog, inden jeg kan synes, det er en god idé. Fint, det skal jeg nok gøre. Så jeg var rundt ved dem alle sammen, og fik det forelagt på en god måde. Jamen, selvfølgelig skal du da det. Yes! Jeg kan huske, der var mere end lige kommet ud fra undersøgelsesrummet ved en af lægerne, inden jeg så gik på nettet og fik den sidste billet. Så det var fedt. Så jeg skulle til Irland simpelthen, sammen med 19 andre af kendt. Det, der sådan er med kystvandring, det er, at jeg lovede min fysioterapeut, du skal vise, at du kan gå længere distancer. Det er jo logisk. Man kan bare kaste ud, at jeg skal vandre 100 km på en uge. Det går jo slet ikke. Så jeg måtte i træningslejr hen over sommeren. Den her rejse, det var i august måned. Og jeg begyndte at gå. Og rundt om Stubbegårdsø og køre ud til Limfjorden. Vi har kun 11 km, 12-13 herud til Limfjorden. Så ud og gå. Og det gav jeg da hånden nogle gode kilometer. Og jeg kom så til Irland og gennemførte turen og var med op på bjerget. Ikke verdens højeste, men sejt var det. Den sidste dag, vi kom hjem fra vandring, der kapitulerer kroppen og kommer med en af de der store krampeanfald. Man tænker, det er godt nok, jeg er færdig nu, jeg er igen. Jeg orienterer selvfølgelig mine rejsefæller om, hvad det er for en rejsekammerat, jeg har, som godt kan ske og få det her, men få dem også orienteret om, I skal blive bange, I skal ringe efter nogen ambulance, eller når I skal bare hjælpe mig med at få mig lejret, og måske han er vant til mig, og så går det over af sig selv igen. Det er simpelthen bare sådan, det er. Men da så kommer hjem fra den her tur, Irlands tur, jeg kommer hjem om lørdagen, og om mandagen, jeg har så mange abstinenser efter at gå, så jeg snører mine støvler ud til Limfjorden, og vandrer, og kommer længere og længere væk, jeg kan huske, at i starten, der ringede jeg til familien. Har du fri fra skole? Ja, mor. Kom og hente mig, så. Så kom jeg tilbage til bilen. For jeg gider ikke gå tilbage igen. Jeg gider ikke have det samme. Nej, jeg skulle gå fra A til B, og så blive kørt tilbage til bilen. Og så næste gang, så ud til det, der sidst var B, så er det mit nye A, og så videre, så videre. Og jeg kunne godt mærke, altså sådan lidt sådan en person, der er noget i konkurrence med mig selv. Jeg skal have nogle mål, og det skal bare være, ja, det skal have lidt sejhedsfaktor. Så jeg tænkte rimelig tidligt, jeg kunne godt tænke mig at kystvandre hele Limfjorden rundt, men jeg lod være med at sige det højt til nogen. Fordi det handler også lidt om, at lige så snart du siger noget til nogen, at det vil du gerne, så hviler det ligesom på dine skulder som et mål, og hvis nu man gør det, så skal man høre for det også. Men da gik 3 måneder, så kunne jeg godt mærke, at det her det kommer til at gå færdigt. Og så begyndte jeg at sige det højt. Jeg er i gang med at kystvandre Limfjorden rundt og alle øer. Wow, nå, ja, jamen værsgo da. Og jeg fik mere og mere gang i det. Og efterhånden så bevæger jeg mig længere og længere væk. Og så kunne jeg, det kunne ikke passe med at få familien til at hente længere. Så prøvede jeg at kontakte venner her og der boede ude i de områder, jeg skulle gå. Og en dag, der var det sådan sluppet lidt op, og der var noget til Arker. Så tænkte jeg, du er nødt til at springe ud i det yde. Så der er jeg stod på Akerhavn og skulle tænke lidt i næste uges tur. Så kommer der en bil kørende ned på havnen, og jeg holder ham an, og hun ruller vinduet ned, en mand midt i 70'erne. Så hvad er du kendt her? Jo, hvad er fø her, siger han så. Nå, okay. Jamen, jeg sagde til ham, at jeg havde brug for hjælp næste uge til at skulle transporteres fra min bil og sætte ham ind i systemet. Altså, at jeg en dag i ugen kystvandrer, det var sådan det, der passede med, at jeg så træner 2 gange i ugen ved fysen, og at jeg så skulle gå hele dagen, og så hentes og køres tilbage til bilen.
Hvad tirsdag, du så? Ja. Så gik der lige nogle sekunder. Jamen, det kan jeg da godt. Så var den i vinkel. Og jeg skal sige, at tirsdagen efter, da jeg kom og havde parkeret på Akkerhavn, og var begyndt, er jo nået mindre end en kilometer ud. Der kommer han kørende hen på en p-plads langs med vandet, lige op ad, hvor jeg gik. Jeg skulle lige se, om du var i gang. Og det er jo den mest fantastiske bekendtskab, jeg har fået der, fordi da han så kom og hentede mig, jeg ringede til ham 2-3 tider, nu kan jeg ikke gå mere. Og hvad fik ham forklaret, hvor jeg var henne, så kom han og hentede mig. Og al den snak, der blev byttet, historie, der blev byttet i bilen, og så siger han på et tidspunkt, jeg har fiskeretten på flade sø, vil du se? Ja, det vil jeg godt nok gerne. Og så fik jeg den mest hjertevarme omvisning ved flade sø. Jamen, det er bare så skønt, og han har kørt med mig flere gange siden, hvor jeg har gået op ad Thy-kysten. Og det er sådan er også en af de essenser i det, man får ud af at gøre på den her måde. Fordi jeg er jo længe ud over det der med, at altså, jeg har virkelig brug for mange mennesker til at hjælpe med det her. Altså, nu har jeg jo rundet 2.000 kilometer af den danske kyst. Så der er jo mange gange, jeg har brug for hjælp fra nogen, som jeg kender. Og det er ofte nogen, der har meldt sig via min Facebook-opslag, hvor jeg deler opslag fra hver tur. Og jamen, når du kommer i mit område, så vil jeg gerne, du får lige mit nummer, så kan du ringe, så vil jeg gerne hjælpe med overnatning eller transport, eller hvad det nu er. Men det skal vi høre mere om næste næste halvleg. Nu skal vi nemlig have kaffe. Ja. Jeg vil lige fortælle jer, hvor mange billeder der er, fordi så tænker I, men det plejer nu at være meget tilpas. Så når vi er færdige, så kan I jo komme med et bud på, hvor mange billeder jeg har set. Kan du se, Navine? Ja. Det er godt. Det her, det var det sted, det startede. Og det er fordi, det her er født. Det er det lille røgterhus omme ved Strandbjerggård, som ligger på vej fra Struer over til Venøfærgen, næsten ude på Klæppen. Der ligger sådan en lille hvidt stråtægt ude det allersidste, inden man kommer ud til Venøfærgen. Der er født i 1967. Og her er kysten, som det har lidt at sige også. Og så er det også lidt her, det starter, fordi det er bjerget i Irland, der står på. Ja. Hvor højt var det? Det var ikke anden 700 nogen. Men bjerget i Skotland, der så var på året efter, det var så Storbritanniens højeste. Der var vi 8, der kom op ud af 20, og jeg var eneste kvinde. Nøj, hvor jeg blærede mig. Ja. Men vi skal lige tilbage til det her lille hus. Jeg har faktisk aftalt med dem, der bor der nu, at når de flytter ud, så flytter vi ind. For jeg vil gerne have sluttet ringen og bo der. Ja. Så er vi jo tæt ved Venø, og det her det er den første rigtige Venø-færge, altså efter robådens tid. Og Venø Sund 1, som den kaldes, den sejlede fra 58 til 73. Og det vil sige, at den sejl altså på overfarten, da jeg blev født. Jeg har lige en lidt sjov historie med den her, fordi vi har tre piger, og da de var helt små, der var vi indimellem på Venø Sammensurium. Det er der måske nogen af jer, der kender. Det er sådan lidt en ø-festival. Og på det tidspunkt, der vores barn ligger lidt tæt, så vi havde en 10-personers minibus, en Toyota Hiace, og vi havde lånt genboens gammel campingvogn, og boede hele weekenden over på Venø, og søndag eftermiddag, da sammensurien var slut, skulle alle folk med færgen tilbage, så der var en lang kø. Så der havde de både Venø Sund, som er noget større, en gammel træfærge også, og så Venø Sund 1 sat ind på sejladsen. Og vi holder et stykke op i køen, og så bliver vi sådan vinket ned af færgemanden, og så der holder vi før færgen, så skridter han lige af, hvor lang bus og campingvognen var. Ja, og så vinker han. I kan godt komme ombord. Jeg skal se, at vi var de eneste ombord. For enden af bussen gik her, og campingvognen ragede ud over. Og så blev vi sejlet i land. Ja, Venø er Limfjordens hjerte. Jeg har et specielt forhold til Venø.
Men altså, som I kan se, det er altså lidt foto af det nordlige Venø. Det er jo, de er det. Sådan ser det ud. Klovvi, Nørskovvi hedder den faktisk. Forresten, den her færgeoverfart fra fastland over til Venø, det er jo Danmarks korteste færgeoverfart. Den er 266 meter. Og på et tidspunkt tog vi tid, det tog et minut og 58 sekunder. Ja. Og de har mere, der er det mindste i Danmark over på Venø. Også kirken, de lå i nogle år i krig, kan jeg sige, men i kamp med Lodbjerg Kirke om at være Danmarks mindste, men det er altså Venø. Ja. En af de spots, der holder af at komme forbi, det er jo grisetårøjet fyr. Den skal lige klappes en gang. Døren er som regel låst, men kystvandreren, hun kan godt kravle op ad stenen, og så får man det her fantastiske view ud over Øresund og Øresundbroen. Ja. Den præsenterer sig så fint. Altså, jeg kan godt se, det er verdens bedste kvalitet, fremvisning af billeder her, men brug fantasien og tænk, det er meget finere i virkeligheden. Jeg blev lige spurgt i pausen her, om hvordan, hvor tæt på kysten jeg går. Du går vel helt ned, så jo, jeg går helst med en fod i vandkanten, så vidt det kan lade sig gøre. Selvfølgelig er der nogle gange, hvor man må ind i land, lidt ind i land, fordi der kan være udløb, der er så bredt, at der kan komme over år og sådan, og der kan være lidt for våd strand ind, og så må så bare lidt længere ind. Men her, det er så en af de gode eksempler på, når man er helt nede ved. Og sådan gammel havn, fyr har vi herom. Ja. Så er jeg så på vej ud på sydsiden af Limfjorden ud vestpå, på vej, det er mellem Lemvig og Thyborøn. Kvindfolk bør ej findes til stede, der sli har givet en årsag til mig en uro. Det var der, jeg sad mig ned for at få kaffe. Jeg gik videre. Og da jeg kom til Thyborøn, jeg har for øvrigt været deromme adskillige gange siden for at kystvandre. Den dag parkerede jeg i Lemvig og gik til Thyborøn, og tog så VLTJ tilbage. Det er en sjov tur. Det er lige fra sidste år, der var en grov januarstorm. Vi kørte om og så, hvordan vestkysten så ud der. Sådan så ud om ved Thyborøn den dag. Jeg kystvandrer både sommer og vinter, og jeg har kystvandret 2.000 km af Danmarks 8.750 km kystlinje. Og jeg kan knap vente til resten. Men de første mange ture, der har jeg kystvandret en dag i ugen. Og jeg går til fys mandag og torsdag, og så kystvandrer tirsdag, og så skal jeg simpelthen restitueres onsdag. Men jeg har lige haft en lang pause på et par år på grund af den her skulder. Så jeg begyndte i sommer igen med en ny strækning. Østkysten, den jyske østkyst, fra Limfjorden og ned til Tyskland. Og der har jeg simpelthen lavet en aftale med mig selv om, at der skal ud en gang i ugen. Det bliver en gang hver anden eller hver tredje uge. Og nu har jeg haft en ufrivillig pause i nogle uger nu, fordi mine forældre er rykket på plejehjem, og så kan man altså flagre rundt ude på kysten. Ja, men altså, for i billedet, det for at vise, at det er også vinter i kystvand, og Skivfjord var smuk frossen til. Flot er det, når solen står op. Og det er oktober morgen her. Der viste sig hurtigt et mønster. Jeg kan slet ikke lade være med at tage mange billeder. Jeg har altid interesseret mig for at fotografere. Jeg tager mange billeder ude på kysten med min telefon. Det er altid den, jeg har brugt derude. Så fordi jeg kender godt det der med, når man er så begejstret for noget selv, så man kan næsten have det bare for sig selv. Så jeg har sådan ret hurtigt kommet i gang med at lave et opslag på Facebook og om dagens vandring. Der ryger vel altid 25 billeder på plus. Og der viste sig hurtigt et mønster, at der næsten altid var en jolle med. Så det måtte jo så udnævnes til dagens jolle. Ja. Yeah.